Kære kollega, 2016 har været et travlt år. Vi har sat flueben ved mange projekter og mange opgaver. Nogle store og nogle små, men alle er vigtige for universitetet. Jeg har i løbet af året haft lejligheder til at besøge jer et par gange. Det er altid spændende at høre om jeres opgaver og jeres udfordringer. Og jeg må sige, at jeg er ret imponeret over det store arbejde. Jeg vil gerne sige tak for det. Det er jeres fortjeneste, at vi har i år opnået så flotte resultater. Jeg har et nytår fortsat på administrationens vegne, og jeg håber, at I vil deltage i det. Jeg synes, vi skal turde at tale mere om de områder, vi skal udvikle os på. Når jeg peger på et indsatsområde, så hører jeg ofte, gør vi det så ikke godt nok? Jo, I gør det rigtig godt. Men vores vilkår ændrer sig, og der opstår nye muligheder, både for universitetet, for administrationen og for medarbejderne. Jeg har al mulig grund at tro på, at vi gør vores arbejde godt. Og derfor skal vi også turde at tale om, at vi kan gøre det endnu bedre. Det er en anerkendelse af, og en ambition om, at vi samlet kan nå endnu længere. Fordi I er dygtige. Fordi I er engagerede. Og fordi I brænder for Aarhus Universitet. Den udvikling håber jeg, I også vil bidrage til i 2017, lige som I har gjort i 2016. Jeg ser frem til at fortsætte vores gode samarbejde. Rigtig glædelig jul til jer alle.